Hej, mit navn er Steffen Falkner fra Nybolig Midtjurs. Jeg står hernede i bunden af haven på Sundbyvej nummer 5, en ejendom fredeligt beliggende i naturskønne omgivelser. Her er der rigtig gode muligheder for hobbyhåndværkeren med plads til dyrehold, eller bare den pladskrævende familie i ejendommen, som løbende er renoveret, og som rummer utallige muligheder. Ønsker du at høre mere om ejendommen, eller ved selvsyn, se den, så kontakt os endelig.